ham her. Hvordan var det nu, du lavede det der trick med at læse navnet på lillebror? Vi kan selvfølgelig også bare gøre det lige igen efter, så du kan komme helt tæt på. OFI på selve strikstingen. Så burde vi sige det. Så ved vi, hvad det er. Hvad har vi om? Vi har check om... ja. Der var en masse små. Det gør ikke på den der. Ja. Jeg tager også altid cut til næste. Det er på den anden hjemmeside. Hvad vil I have? 1,8K. Har du dog selv styr på det, du lige har skrevet på, der er til figuren? Jeg synes ikke, man kan spotte nogle steder, hvor der rører til. Hvis du gør, kan du ikke markere XX i figuren. Det er lidt nemmere at slå. Og du har ikke? Okay. Jamen, det er fint, så slipper jeg. Den har forklaret os i video. Det er et minut hurtigere end sidst. Jamen sådan skiftet. Det er et minut hurtigere end sidst. Bare klik den. Jeg filmer stadig ikke, men det skal bare være. Når han har lagt den der ind igen, så er det high fives, og så er det rapportscanning. Ja. Når jeg lige også har taget kamera hen og sådan vist alting, at vi kan dokumentere, at det er vores robot, og ikke bare en anden robot, der står. Det kan I jo ikke lige, det er derovre problemet er. Det kommer med på lydet der. Det er ikke mit problem. Nej, det ved jeg ikke. Det bliver jeg også. Det er bare tydeligt, at den være sådan irriterende. Der er ikke... Ja, vi har ikke noget valg. Irriterende, det er sgu da sejt. Hvad mener du? Mener du ikke mandlig? Det skal fremvisende af karakter? Det kan vi tage på i forsvarsstillingen. Hvorfor... Ja, vi kan tage en pude rundt om motoren. Det var min plan. Og lydisolere det rundt om. Bare kvæle den. Ja. For luft. Den har ikke behov for køling alligevel. Det bliver jo ikke varmt. Ja, den er ikke varm. Nå, prøv med. Den er sådan... Nå ja, jeg tror gerne, men... Har I også det med på video, hvor I diskuterer, hvor vildt vores er? Hvad? Jeg siger bare, at alt kan jeg bruge de her retssager mod jer. Jeg er blevet videre prochok til at sagen mod jer. Tak.